Så vi kommet til opgave nummer 4, Halvmaratonløb. I sin fritid har Markus løbet et halvmaratonløb, og længden af et halvmaratonløb er ca. 21,1 km. Det svarer til halvdelen af et maratonløb. Kurven herunder viser målinger for Markus' halvmaratonløb. Opgave 4.1. Aflæs på kurven, hvor lang tid Markus var om at løbe de første 5 km af halvmaratonløbet. Vi har også et kurv, som er lidt nemmere at læse herover. Det er lidt det samme. Zoom in. Kig og se. Efter 5 km, så var Markus cirka 20 km. Så spørgsmål. Aflæs hvor lang tid Markus løb de første 5 km. Min mellemregning bare står aflæs på grafen. Markus brugte 20 minutter. Jeg burde nok sige cirka 20 minutter. For at løbe de første 5 km. Opgave 4.2. Hvor lang tid var Markus i gennemsnit om at løbe hver kilometer af halvmaratonløbet? 4.2. Hvor lang tid i gennemsnit brugte Markus om at løbe en kilometer i halvmaratonløbet? Når jeg kigger på skemaet, kan jeg se, at han tog cirka 118 minutter. Mindre end 120, mere end 115, måske er det 117, måske er det 118. Vi dividerer 118 minutter med 21,1 km, og det giver os 5,59 minutter per kilometer. Så mit endeligt svar, i gennemsnit løb Markus en kilometer i 5,59 minutter, eller cirka 5 minutter og 36 sekunder. Opgave 4.3. Var Markus længst tid om at løbe den første eller den sidste halvdel af halvmaratonløbet? Du skal begrunde dit svar. En gang til, du skal begrunde dit svar. Jeg siger aflæs på grafen. Halvdelen af løbet er 10,55 km. Markus løb de første 10,5 km i 50 minutter. Da han tog 118 minutter til hele løbet, er 118 minus 50 lige med 68 minutter. Det vil sige, at han løb første halvdelen om 50 minutter og anden halvdel om 68 minutter. Og igen, hvis vi kigger ind, kan vi se, at en smule over 10, det var 10,5, det er 10, det er 11, det er 12, det er 13, det er 14, det er 15. Så halvvejs mellem 10 og 11 tager os herover. Og det var lige præcis 50 minutter. Så han var hurtigst om at løbe den første halvdel. Opgave 4.4. Esther var også med i halvmaratonløbet. Hun begyndte samtidig med Markus og løb hver kilometer på netop 5 minutter. Hvor lang tid var Esther om at gennemføre halvmaratonløbet? Hvor lang tid var Esther om at gennemføre løbet, når hun løber 5 minutter per kilometer? 21,1 km
gange 5 minutter 105,5 minutter. Løb Halvmaratonløbet om 105,5 minutter eller 1 time 45 minutter og 30 sekunder. I Esters løb var der en lineær sammenhæng mellem tiden i minutter og længden i kilometer. Du skal finde frem til en forskrift for en funktion, der beskriver denne lineære sammenhæng. Sammenhæng mellem minutter, som er på x-aksen, og længden, som er på y-aksen. Det er det samme sammenhæng, som vi ser her med Markus' løb, hvor det er tiden på x-aksen og længden på y-aksen. Jeg har lavet den i GeoGebra. Let's see if I can zoom in here. Vi ved, at efter 1 kilometer, det tog 5 minutter. 5 minutter for 1 kilometer, 10 minutter for 2 kilometer, 15 minutter for 3 kilometer. Esther løber 1 kilometer på 5 minutter. Jeg har lavet de der 3 punkter i GeoGebra. A, B, C. Og så kan jeg faktisk se, at GeoGebra fortæller mig, at den funktion, som den her linje viser, er u er lig med 0,2x. For hver minut løber hun 0,2 kilometer. Så har jeg copy og pastet den u er lig med 0,2x ind på mit svar. Funktionen af x er lig med 0,2x, hvor funktionen af x er længden i kilometer, og x er antal minutter. Opgave 4,6. Undersøg hvor langt Markus havde løbet, da Esther overhalede ham. Så siger jeg se svarark 4. Jeg har indtegnet Esters lineære funktion ind på svararket og aflæst, hvor de to grafer krydser hinanden, og det er efter cirka 65 minutter og 13 kilometer. Se hvis jeg kan finde den. Den har jeg ikke her. Men hvad vi kan gøre for at løse opgaven, er at tegne den graf for Esters løb ind på den her graf. Så efter 10 minutter er Esther løbet 2 kilometer. Så sætter vi et punkt på 10,2. Efter 20 minutter var hun løbet 4 kilometer. Så sætter vi et punkt på 20,4. Vi kan se, at Esther stadigvæk langsommere end Markus. Efter 30 minutter var Esther løbet 6 kilometer, som ligger her. Stadigvæk under Markus'. Og det er faktisk først, hvis vi kommer til 60 minutter, så er hun løbet, det var 2, 4, 6, så er hun løbet 12, som er lige under Markus' løb. Og så, når vi laver den her linje ind på den her koordinatsystem, eller den her grafsystem, så kan vi se, at de to linjer krydser hinanden her efter 65 minutter og 13 kilometer.